Jeg er ikke noget mod jeres regioner. Altså det er bare... Det er bare... Altså I lyder ikke til at vide specielt meget om, hvad vi snakker om. Det kan godt være, at I har læst udpluk af til lige det der kamera. Nej, altså vi er ikke imod det I laver. Vi er imod det hvad hedder det? Det organisationen gør mod sine medlemmer, ikke? Til det der kamera. Hvorfor? De er ikke interesseret i at blive fotograferet her. Jeg er da ligeglad. Det her det er et frit land. Har du læst? Jeg selv fandt mig ud Det ville da være en god idé. hvor folk får at Så vide, det er dig, der vil tale at Anonymous er det dyr. Ja. Der er jo ikke noget af det, der er videnskabeligt bevist overhovedet. Det er jo... der er jo ikke her, den siger, at det kan være psykopatisk, det kan være fysisk. Der er ikke noget, der er bevist. Uanset om man bare har læst det, Hvad vil du om Scientology? Har du læst nogle bøger? Ja, jeg kan med læse den artikel. Er du i gang med den? Ja. Godt. Hvor langt er du kommet? Ja, jeg kan også stille ind. Okay. Jamen, hvorfor demonstrerer jeg ikke sige, hey, lav I altså Scientology, fordi det hjælper folk, fordi det gør Men folk skal bare også kende den anden side. Folk skal vide, det er folk, der kommer til skade. Nej, okay. Ej, vi ikke have... Og han vil ikke holde op med at købe det. Ja, jeg kan snakke med ham direkte. Nej, du skal ikke snakke direkte. Hvorfor fortæller ikke folk om Operation Freakout, om Operation Snow White? Hvorfor åbner I ikke op omkring det? Kom I her til mig. Jeg vil gerne have kamera med, for jeg ved, hvordan I behandler jeres kritikere. Jeg vil gerne til kamera. Så I kan enten åbne op og fortælle alle jeres kritikere, hvordan... I kan enten åbne op og fortælle jeres kritikere her, hvorfor det er, I gør, som I gør. Hvorfor I ikke står frem og siger... Jeg synes, det er kujonagt, det vil jeg sige. Vi bliver filmet af jer. Vi filmer jer. Det er da kun fair. Vi har en åben dialog om det. Den katolske kirke er for længst kommet frem med sine spøgelser. Den er reformeret sig. Jeg forstår ikke, hvad er problemet. Hvorfor kan I ikke reformere jer? Hvorfor kan I ikke komme frem med de spøgelser, de skeletter, I har i skabet og sige, vi har gjort det og det i forhold til det skal ændre sig. Jeg forstår det. Du vil snakke i dit eget kamera. Jeg vil gerne snakke med dig. Det ved jeg godt. Jeg gider ikke at snakke i dit kamera. Du snakker ikke med kameraet, du snakker med mig. Jeg dokumenterer bare, hvad der sker. Ja, det ved jeg godt. Det er jo vigtigt. Vi ses senere.